Her kommer en kort introduktion til integralregning. Man kan sige, at integralregning er det modsatte eller det omvendte af differentialregning. Hvis vi for eksempel differentierer funktionen x i anden, så får vi 2x ud af det. Og så siger vi, at 2x er den afledede funktion af x i anden. Hvis så vi gerne vil tilbage igen, altså finde ud af, hvad er det for en funktion, som når vi differentierer den, giver 2x, ja, så siger vi, at vi integrerer, eller vi finder en stamfunktion. Og x i anden kaldes så stamfunktionen til 2x, fordi når vi differentierer x i anden, så får vi 2x. Der er også nogle symboler, der knytter sig til integralregning. Der er sådan et integralsymbol her. Så når vi skriver det på den her måde, integralet af 2x dx, så mener vi, hvad er det for en funktion, der, når den bliver differentieret, giver 2x. Og det var jo x i anden. Så det kalder vi det ubestemte integrale eller stamfunktionen til 2x. Vi skriver det også nogle gange på den her måde, at stamfunktionen betegnes med stort f, hvis vores funktion hedder lille, hvis vores funktion, vi vil finde stamfunktion til, hedder lille f, ja, så kaldes stamfunktionen ofte stort f. Og der knytter sig den her symbolbro til. Så vi har altså, at hvis vi skal tilbage fra en funktion lille f og finde, hvad er det for en funktion, der når man differentierer, giver lille f som afledet funktion, ja, så er det altså stor f. Og hvad kan man så bruge integralregning til? Ja, noget af det, vi skal se på, det er, at man kan bruge integralregning til at beregne areal af punktmængder under grafer. For eksempel, når vi har en funktion f af x, og vi finder den skraverede, arealet af det skraverede punktmængde her, ja, så kan vi bruge integralregning til det. Man har brug for en stamfunktion, store f til lille f, altså en funktion, som når man differentierer den, så får man lille f. Og så kan man regne integralet ud på følgende måde. Det er stamfunktionens værdi i b, der er herovre, minus stamfunktionens værdi i a. Den nedre grænse. Og det skriver man ofte på en anden måde. Man kan skrive det med integralparentes. Så skriver vi bare stamfunktionen herinde. Og så den nedre grænse a, og den øvre grænse b på den der måde. Og vi har også en integralnotation. Det hedder så det bestemte integral fra a til b af lille f af x dx. Og det er altså, når man regner det ud, så bliver det arealet af den røde skraverede punktmængde her. Lad os se på et konkret eksempel. Her har vi tegnet grafen for en funktion f af x lige med 3x i anden. Og hvis nu vi gerne vil finde arealet af den punktmængde, der ligger under grafen for f, og mellem x lige med 1 og x lige med 2, og over x-aksen, ja, så kan vi altså regne det ud ved at sige det bestemte integral fra 1 til 2, det var grænserne her, af funktionen 3x i anden dx. Og hvis vi lige skulle prøve at regne det ud, så skal vi altså finde en stamfunktion til 3x i anden. Men en stamfunktion til 3x i anden, det er jo x i tredje. Og den skriver vi i integralparenteserne her. Og skal vi lige sætte grænserne på os. 1 og 2. Og så gør man det, at man indsætter i stamfunktionen først den øvre grænse 2, så
så det er altså 2 i tredje minus, og så indsætter man den nedre grænse her i stedet for x. Det er så 1 i tredje. 2 i tredje, det er 8. 1 i tredje, det er 1. Så alt i alt, så giver det 7. Så arealet af den punktmængde, der er skraveret her med rødt, det er altså 7. Så det er en meget vigtig anvendelse af integraler, det er at beregne arealer.